Så i dag ringer jeg til lægen og siger, bro, jeg bliver syg en gang om måneden. Kan I lige hjælpe mig eller finde ud af, hvad fanden der er galt? Så siger de til mig, vi kan desværre ikke hjælpe dig, men vi anbefaler dig, at du spiser varieret kost og får noget sol. Kan jeg komme og få en test eller et eller andet? Nej, det kan du ikke. Jeg skal ikke have fiskeoliedrink. Jeg har angst over for fiskeolie. Da jeg var lille, der kom jeg til at bide hul på en af de der fiskeoliepiller. Og så lige siden er jeg allergisk over for dem, basically.